Ja, jeg har fået færden af et eller andet. Splette med et bremsejls, Tintin. Det er jo nøglen til gåsetårnet. Ja, det tror jeg, du har ret i. Det er derfor, der står en seddel med gåsetårnet på. Ved I hvad? Nej, hvad? Gåsen er væk. Gåsen? Gåsen. Ja, gåsen. Nej. Gåsen er væk. Den er rigtig virkelig væk. Okay. Vi har et spor. Jeg har faktisk også hørt. Okay. Den er helt rigtig væk. Ja. Og I har et spor i sagen? Det er rigtig spor. Fantastisk. Jeg har hørt, at politiet de ikke vil hjælpe. Og de må have det godt. Vi har travlt nu. Vi skal ud og lede efter gåsen. Vi ses. Hej, hej. Hej. Kom til. Hallo? Kaptajn! Ja, Tintin. Jeg har noget vigtigt at fortælle dig. Hvad er det? Nu skal du høre. Kan du huske nyhederne fra i morges? Ja, det kan jeg godt. Jeg tror, jeg har fundet et vigtigt spor i sagen om gåsen. Skide godt, Tintin. Det var da sjovt, Turnesol. Ja, Pandulet sagde, at gåsen ville være her i en skov med høje træer. Nej, jeg synes ikke, det er sjovt at have lange tæer. Se nu der, nu er den skiftet. Nu viser den gåsen er ved en strand med mange sten. Kaptajn, jeg tror, den er forfulgt. Af hvem? Shh, for helvede, kaptajn. Kom med mig. Pandulet sagde, at gåsen ville være her ved strand og sten. Og her står vi nu, men der er ikke en gås. Gås, jeg har lidt ondt i mine lange ben. Nej, nu skifter den retning igen. Nu vil den her selv på en mark med masser af jord. Min mor? Se, kaptajn. Det er den samme bil, som jeg forfulgte tidligere i dag. Nå ja, det er det jo også. Se, kaptajn. En parkeringsbøde fra fortet. Fortet? Ja. Hvorfor et fort? Med Snøø-fortet, tror jeg. Tror du, det har noget med gåsen at gøre? Jeg tror, du har ret. Lad os tage til fortet. Lad os tage til Mads Nø-fortet. Nu står vi på en mark fuld af jord. Pandulet sagde, at gåsen var her. Men jeg ser ingen gås. Hvor er min mor? Din mor er ikke her. En mark med jord. Jord. Og vi skal finde gåsen. Kom, kaptajn. Der må være noget, der kan lede os til gåsen her. Ja, det må det være. Vi deler os op. Okay. Tintin, hjælp! Hvad er der, kaptajn? Jeg faldt ned ad trappen, Tintin. Tag det roligt, kaptajn. Jeg skal nok hjælpe dig op. Hey, vent. Hvad er det, der skinner bag dig? Spil med en bremsejl, Tintin. Det er jo gåsen. Mens tag den, kaptajn. Flot klaret. Lad os tage den. Ja. Nej! Vi har opklaret sagen! Det er gåsen! Vi har fundet gåsen! Hvad er det her? Ja, og vi sammen tager et billede.
Godt klar, Tintin. Også i min kaffe, tak.